Hej, jeg hedder Marie-Louise og er kunde hos Årstiderne. Jeg får leveret kasser med frugt og grønt hver fredag. Lige her i tiden får jeg en frugtkasse, en grøn kasse, og så får jeg kød eller fisk efter behov. Jeg ser lige, hvad der er i ugens kasse, om det er noget, jeg bare må prøve kræfter med, fordi så skal jeg selvfølgelig have det med. Jeg veksler lidt mellem de forskellige grøntkasser. Der er dogmekassen, kubkassen og kedeligkassen. Det er de tre, jeg sådan foretrækker. Dogmekassen er den kasse, jeg allerhelst vil have, og det er ene dansk styrkede grøntsager. Den er bare lidt hård at komme igennem, for vi er en lille husholdning på 2 personer, så der skal altså gnaves til, hvis vi skal nå igennem det hele på en uge. Udover dogmekassen og frugtkassen har jeg i den her uge også bestilt 1 kilo tomater og 2 agurker som ekstra varer. Det ser ud til at blive grillvejr, så jeg vil rigtig gerne lave en masse salater. Men lad os nu lige se, hvad dogmekassen gemmer på. Så er ugens kasse pakket ud og ligger på køkkenbordet. Jeg kan lige danne mig et overblik over, hvad kan holde sig til sidst på ugen, hvad skal helst spises med det samme, hvad skal jeg have brugt her i løbet af weekenden. Der er nogle ramsløg og nogle brændenældskud, som jeg vil kaste mig over med det samme. Jeg laver en grøn hummus med kikærter og blancherede brændenælder. Det skal nok blive godt. Med latexhandsker på, så plukker jeg først nælderne. Og så får de lige en hurtig gang i kogende vand for at slukke nældecellerne. De skal ikke have forfærdeligt længe. Bare lige nok til at dræbe cellerne. Jeg har plukket brændenælderne med handsker på og blancheret dem i 3 sekunder. Så de er kølet af i lidt koldt vand bagefter. Nu vil jeg vride dem, hakke dem groft og blende dem med en portion kikærter, som jeg har taget op af fryseren. Jeg plejer altid at koge en hel pose ad gangen, og så løsfryse dem, så kan jeg altid tage op og lave hummus, lige når jeg har lyst til det. Klem brændenælderne tør for vand, hak dem groft og blend dem med kikærter, tahin, citron, hvidløg, lidt spidskommen og salt og peber og en god slat olie. Så har du en lækker brændenældehummus. Server brændenældehummussen til en blandet salat, lidt grønne blade og et stykke grillet svinekød. Velkommen!